Hej 3A. Vi har om den norrøne digtning. Og her er en lille film om det til jer. Den norrøne digtning af sagaer og edaer. De islandske sagaer er Nordens eneste samlede originale bidrag til verdenslitteratur. Fortællingerne tager udgangspunkt i landnamstiden fra 870 til 930. Edda-digtet Risthule fortæller om Heimdall, som besøger træet. I hvert hjem bliver konen gravid, og Heimdall bliver far til 3 stænder. Tralle, bonde og høvdingestand. Trallerne var oftest krigsfanger taget på togter eller købt på markeder. De skildres i digtet som grimme og hårdt arbejdende, der oplever bitre dage. Det var så hårdt at være så grim og arbejde hele tiden. Bønderne er flittige folk med stor teknisk dygtighed. Jeg er så flittig og god med mine hænder. Kvinderne tager sig det daglige liv på gården. Hun bærer nøgler i sit bælte. Jeg tager mig af det daglige liv på gården. Høvdingene er samfundets ledere. De er smukke, fornemme og mægtige krigere. Jeg er stærk. Vikingetidens vigtigste rite er at Blotte betyder at ofre, og ofringerne er et symbolsk bytte. Det er høvdingerne, der leder kulten. Vi offrer nøglerne.